I dag skal vi sparte med Ardex 828 Comfort. Når vi rører den op, kan vi bruge den i en hel time. Vi kan bruge den til store huller, til små huller, til at rulle med. Vi kan bruge den til at sætte strimmel i. Jeg kan rigtig godt lide at bruge den, fordi den har en lang levetid. Når man først har rørt den op, så kan den holde en hel time. Du når langt, fordi du kan spare videre på den allerede efter en time. Vi har her en væg, som mudrer op i gasbeton. Det første, man gør, når man skal arbejde på sådan en væg, det er at skrave det løse af. Alle de stik, der stikker ud. Efter vi har skrabet ned, starter vi med at sparte de store huller. Spartelmassen kan røres op på forskellige måder. Den første måde er, at vi rører den op på slum. Det vil sige, at vi putter en lille smule vand i baljen og putter pulver i, til den har den rigtige tykkelse, når vi skal spartle vores store hul her bagved. Den skal stå cirka 1-3 minutter, lige at trække lidt. Nu har spartelmassen trukket i 2 minutter, og nu er den klar til at blive smurt på. Det kan synke en lille bitte smule i forhold til, hvor dybe hullerne er, men det er stort set ingenting. Her er der fræset et hul, så der kan ligge et kabel inde i. Her er det vigtigt at få masseret spartelmassen godt ind, så der ikke ligger luft om bagved. Så er vi ved at fylde hullet op. Om cirka en time er der klar til at spartle ude på igen. Nu skal vi til at fuldspartle vores væg her. Her rører vi hele sækken op, 9 liter til 12,5 kilo. Nu har vi den konsistens, spartelmassen skal være. Nu skal den stå og trække i 1-3 minutter. Så skal vi røre den op en sidste gang. Så er vores spartelmasse klar til brug. Nu skal vi til at spartle nogle vægge. Spartelmassen har en god konsistens, så den laver ikke luftbobler. Så er vores væg ved at være fuldspartlet. Som vi kan se, er der et lille felt i midten, der trænger til en ekstra gang. I stedet for at stå og prøve og give det et tykt lag, kan man få det til at hæfte med et tyndt lag, og derefter fuldspartle det. Så nu gør vi det. Efter cirka 30 minutter kan vi fuldspartle ovenpå igen. Nu er der gået en time, og det er begyndt at blive overfladetørt. Så kan vi fuldspartle på det. Så er den væg også fuldspartlet. Så inden for cirka en time har vi fuldspartlet 2 vægge helt færdige. Det vi vil vise jer her, det er hvordan man kan spartle en væg fuldstændig færdig på en time med rullespartel. Vi starter som altid med at hælde vores vand i. Der er lige præcis 9 liter til en hel pose. Det er vigtigt, at man kommer vandet i først, fordi så er den nemmere at røre ud, ellers kan den klumpe lidt. Nu er spartelmassen rørt op, så venter vi igen 1-3 minutter. Vi starter med at få spartet nogle samlinger med isættelse og strimmel. Så skal du spartle på den en gang til og fylde samlingen helt op. Efter 30 minutter kan man fylde samlingen helt op, så den er klar til at fuldspartle. Spartelmanden kan også bruges til at spartle huller. Vi har alle vores skruehuller her. Samme princip. Fyld hullerne op og skrås spartlen af. Vores strimmel har siddet på i cirka 30 minutter, så nu er den klar til at blive fuldspartlet. Vi har 2 slags ruller, vi bruger til at rulle spartelmasse på med. Spartelrullen eller nylonrullen. I dag skal vi bruge spartelrullen. Det er vigtigt, at man fylder den godt op, så det er nemt at rulle spartelmassen ud. Husk at være opmærksom på, at der skal 0,5 liter mere vand i spartelmassen, når man skal rulle den på. 9,5 liter til 12,5 kilo. Man ruller et jævnt tykt lag. Det ligner en lille smule spinvæv, sådan så man kan glatte det ud bagefter. Sørg for, at der hele tiden er spartelmasse i rullen. Nu er vi fuldrullet, og nu skal vi til at fuldspartle den. På under en time har vi en fuldspartlet væg, både med samlinger, isættelse og strimmel og færdig til slibning. Når den nu er tør, så kan vi slibe den med korn. Cirka 180, alt efter behov. Her er der Ardex gipsbaseret spartelmasser. Ardex A828 virker i cirka 20 minutter oprørt i spanden. Fås også som en lemon. Ardex 828 Comfort varer cirka en time oprørt. Ardex V820 varer cirka 3 timer oprørt i spanden. De 2 sidste kan rulles på, og den aller sidste kan bruges i en sprøjtemaskine.